Så er jeg på vej tilbage. Jeg har været ude på en Lynghøjskolens SFO i Roskilde. Projektet var, at de skulle have en overordnet diskussion omkring et projekt, de skulle sætte i gang. Hvad skulle de egentlig opnå med det? Hvad var det overordnede formål med det? Så der har jeg været ude og været debattør sammen med dem. Og i den forbindelse så havde vi en meget interessant lille øvelse, som skabte nogle meget interessante refleksioner hos nogle af pædagogerne. For de skulle arbejde med nogle forskellige mål eller formål på, hvad skulle den her uge, som det her projekt, de skulle lave, hvad skulle det egentlig have af formål. Og dem listede vi op, og derefter så blev de delt op i 2 hold. Den ene skulle argumentere for, og det andet skulle argumentere imod. Stadigvæk selvfølgelig med saglige pædagogiske argumenter osv., men en for og en imod gruppe. Da diskussionen var færdig, og vi havde fået diskuteret alle de her forskellige områder, så var der en af de kvindelige pædagoger, som havde en interessant observation. Fordi hun siger, hvor er det egentlig pudsigt, at det er meget, meget lettere at skyde argumenterne ned, end det er at finde på de gode argumenter for et eller andet projekt. Det er der egentlig en god grund til. Det er jo sådan evolutionært, vi er skabt. Vores hjerner er skabt til at se udfordringer og farer. Det er jo egentlig derfor, at vi sådan rent evolutionært stadigvæk lever som menneskehed, at vi har været i stand til at kunne se alle farerne, så vi ikke er blevet et af vilde dyr. Men nu er der jo ikke så mange vilde dyr i en SFO, så der, som hun selv resonerede sig frem til, det kræver noget ekstra at kunne argumentere for og redegøre for, hvorfor vi egentlig gør, som vi gør, hvad er formålet med vores aktiviteter. Og jeg tænker, at hun har fuldstændig ret, fordi samarbejdspartnere, forældre, børn vil jo netop være rigtig, rigtig gode til at finde alle revner og sprækker. Og det er pædagogernes opgave, de professionelles opgave, at kunne argumentere for, hvorfor er det, vi gør, som vi gør. Det er ikke, fordi det er et spørgsmål om, at det, man egentlig havde planlagt at gøre, ikke var godt, men er man i stand til at kunne redegøre for det og argumentere for det. Og der fik de i hvert fald en lille øjenåbner på, hvor vigtigt og faktisk også til tider udfordrende det er at kunne argumentere godt og fyldestgørende for sine aktiviteter. Så vi ikke kun laver aktiviteterne for aktiviteternes skyld, men også fordi vi har et overordnet mål eller sigte med det. Og det kom de ret langt med i dag, og det er spændende at følge, hvordan de kommer videre.